Jens, gør det noget? Nej. altså, igennem verdenshistorien er at det her tema jo blevet behandlet af, uden at nedgøre nogen eller mig selv, af rigtig største hjerner, der nogensinde har været rundt her på jorden, og man har aldrig rigtig fundet noget svar på det. Ja, vi har så lige fået svaret, så det er en stor dag i dag. Så må vi se, hvad der sker. Jeg er sådan under forberedelsen af mine tanker omkring, hvad sagde den, jeg skulle sige i aften. Så tænkte jeg, jamen, jeg ved i virkeligheden ingenting. Og det eneste, som jeg siger, jeg har lært af at have med klienter at gøre, jamen det er, at alle mennesker er forskellige. Og det er jo måske i virkeligheden det, der ligger i, at vi arbejder med horoskoper et eller andet sted. At jamen, vi kigger på et horoskop, og så ser vi noget, der er anderledes end os selv. Vi ser nogle gange nogle mennesker, der er meget anderledes end os selv. Og så kommer det, som ligesom er min tese for i dag, eller min måde at se det på, er, at jeg tror, at man har fri vilje, hvis man tror, man har den. Ja, sådan er det fint. Hvad sandheden er inde bag det udsagn eller inde bag det teorem, det ved jeg ikke rigtigt. Men jeg vil påstå, at jeg med den erfaring, jeg efterhånden der har fået ved at have med mennesker og med horoskoper osv. at gøre, at jeg ud fra bare ved at kigge på det rent fysiske snit gennem tiden, det vil sige radixhoroskopet, fødselshoroskopet, er jeg i stand til at se noget om, hvor stor en grad af fri vilje den enkelte person, der besidder det horoskop, tror, at vedkommende har. Altså, jeg har barberet, jeg er jo jomfru, ikke? Så jeg har startet med alt muligt detaljer og enormt komplicerede ting og alt muligt andet. Og det har taget mig alle de her år, det er fandens ikke, altså jeg er ikke 30 eller 40 eller 50 år foran mig. Men altså, løbet af skulle ligesom kunne køre min tidskarma, den er rullet af. Og det eneste, jeg i virkeligheden er kommet frem til, er, at jeg kan tror og bilder mig ind, at jeg kan se nogle meget simple sammenhænge for, hvordan jeg arbejder og hvad min arbejdshypotese er. Simpelthen, at som Johan var inde på, og nu kommer jeg til at fungere som en stor formidler af forskellige tankegange, ikke? Men altså, for mig er det, som Johan siger, nogle gange holder jeg simpelthen den brandtale for klienterne, fordi jeg føler mig forpligtet til at forklare for dem, hvor jeg taler fra. Og min arbejdshypotese er simpelthen, du har et radixhoroskop, og der klapper fælden. Slut færdigt. Radixhoroskopet er din skæbne. Slut færdigt. Jeg er træt og blevet for gammel til komplicerede, indviklede, lange udredninger omkring det ene eller det andet. Det er din fødselshoroskop. Sorry mate. That's your problem. Fordi, som Johansen nydelig sagde, du får udleveret far og mor, du får udleveret, jeg kalder det nogle gange astrologisk genetik, ikke? Du får udleveret en tidsperiode at leve i, du får udleveret nogle mennesker, du får udleveret nogle tankegange, nogle talenter, et køn og alt muligt andet. Du kan maskere alle de her ting med din frie vilje. Jeg kunne have taget mig op på højhjelvet, sko og kjole og alt muligt andet, og så kunne jeg give mig ud fra via min frie vilje at være en kvinde. Og hvor vellykket det forsøg ville have været, det vil jeg ikke udtale for, men jeg laver jeres egne billeder i en måde af, hvordan det eventuelt kunne se ud. Men faktum vil alligevel være, at jeg vil mangle den grundlæggende kvalitet, som kvinder indeholder, og det som kvinder kan, nemlig at føde børn. Jeg kommer aldrig til at få 2X-kromosomer. Det kan ikke lade sig gøre. Så for mig, som jeg siger til klienterne, for at gøre det meget firkantet, jamen så... Det er bare det. Værsgo, det er det, du har arbejdet med. Der er ikke så meget at gøre ved det. Og lad så se, hvad der sker efterhånden, som dit liv skrider frem. Så et eller andet sted, så igen, meget simpel arbejdshypotese. Jamen, hvis man har den frie vilje herovre på denne her side, og man har skæbnen her, men simpelthen skæbnen, bestemt artikel. Så
ligger det hele et eller andet sted i midten, og det skulle lige være, hvem man læser. Man læser Manilus, eller man læser nogle af de noter, der er noteret op under Tycho Brahes foredrag inde på Københavns Universitet. Jamen, så har man en masse af de ting, som Findops nævner, nemlig som enten blev kaldt magi, eller Guds indgriben, eller lignende, hvor Tycho Brahe siger, jamen, der er en vis frihedsgrad i det, med mindre hvor Herre blander sig i det, og Gud tjener ham. Ja. Astrologer var i den tidsperiode nødt til at blande Gud ind i alting. Christian Astrology, Lilly og så videre, så videre, for ikke ligesom at blive udskilt for at være det ene eller det andet. Og for mig at se, altså nu det jeg laver nu, er bare at lave en fuldstændig simpel hypotese, der simpelthen kører på. Hvis jeg ser et horoskop med masser af sol i sig, så skal den sol ikke placeres her, men den skal placeres her. Jo mere solorienteret et grundhoroskop er, et fødselshoroskop er, jo mere fri vilje tror den person, at vedkommende har. Det er ikke sikkert, at han er sagt, altså, det er jo lidt hårdskidsnorske af mig, at jeg mener, at jeg kan gennemskue, hvordan det menneske lever sit liv, men det er jeg nødt til at bilde mig ind, at jeg gør, nu da jeg har med mennesker at gøre, og forhåbentlig skal have et eller andet fornuftigt at sige til dem. Som jeg altid siger, astrologisk tydning er sgu altid for viderekommende. Ja. Et eller andet sted. Og mennesker med masser af måneindflydelse, jamen de vil være tilbøjelige til at være afbøjerne, dem der giver efter, dem der siger, at jamen, jeg er offeret i den her sammenhæng, det er skæbnen, der bestemmer et eller andet sted. Det er historien om en og sivet. En herovre, der ligesom står fast med den frie vilje og alt muligt andet, og sivet er henne, der bøjer. I eventyret, der vinder sivet, fordi det gav efter. Men det er ikke altid sikkert, at det er godt at give efter. Det kan man ikke nødvendigvis sige. Altså, man reagerer med sin frie vilje, man flytter sig, når der kommer en bil imod en, og så hopper man over i den anden vejbane og kører den ned ad lastvognen stedet. Altså, det er ikke sikkert. Man kan ikke lægge værdinormer ned over der. Det er bare forskellige måder at være menneske på, forskellige måder at se tilværelsen på. Og sådan kan man placere i virkeligheden, altså jeg har nær sagt, alle de maskuline tegn i horoskopet er på en eller anden måde alle sammen fri viljeorienterede energier. Så jo mere af det man har, jo mere vil personen tro, at vedkommende har kontrol over sit liv. Altså, se på vores samfund derude. Altså, det hele handler om, at måske i virkeligheden, alt hvad der kommer ud af fjernsynet, alt hvad der bliver skrevet om, alt hvad det hele handler om, det er at berolige folk om, at bare rolige alle sammen, der er ingen af os, der skal dø. Altså, nu flyver jeg utrolig meget, mindst sådan et par gange om måneden, ikke? Og nu er der en stor revolution i gang i USA i øjeblikket, irritation over bodyscanner og alt muligt andet. Og det er jo fis for helvede, ikke? Altså, man skal af med sit bælte, man skal tømme alting, og de skal kropsvisitere en, og de skal være sikre på, at man ikke har bomber og sådan. For 14 dage siden ramte der en vild hest rundt på landingsbanen ude i Kastrup. Hvad nu, hvis der er siddet to terrorister på ryggen af den? Hvordan i helvede er den kommet ind? Den må på en eller anden måde smutte igennem den her scanner. Og vores samfund er fuld af sådan nogle ting, der prøver at overbevise os om, at det ikke er farligt, vi kan leve evigt, men hvis du får kræft, så kan du blive bestrålet, og så kan du blive helbredt, og ja, man kan få foryngelseskur, og få nye bryster, og få løftet alle rynkerne, og så videre, så videre. Det er drømmen om, at vi lever evigt. Og det ligger som et stort, sådan, stort socialt pres, der simpelthen handler om, jamen, livet er sgu farligt, ikke? Det er sgu farligt at flyve. Det er farligt at spise mad, der er lavet af pizzerier et eller andet sted. Ikke? Så for at undgå, at vi ikke får madforgiftning alle sammen, så har man smejl i alle mulige steder, der beskytter os mod, at vi får salmonella-infektioner osv. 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 Man prøver via lovgivning og via påvirkning og via manipulation at få det enkelte menneske til at føle sig tryg og tilfreds i tilværelsen og tro på, at vi lever evigt, så det ikke går op for os, at vi spilder vores tid med at arbejde som gale, og pludselig er livet slut, og så har vi ikke nået en skid af det, vi egentlig gerne ville have nået. Det er pisse smart, så eller man sørger for, at man køber en masse ting på afbetaling, eller binder sig stærkere, eller man siger, vi har nogle rentefrie lån her, prøv at dem, ikke?
Det kunne være, at de jo ikke set dengang, de blev lanceret, at det er sgu da vejen til en total katastrofe. Men sådan er det. Og det igen, jamen lev evigt et eller andet sted, det kan vi sagtens betale tilbage, ikke? Altså det er, at nogle år, de lever til nogle lån, de lever over 130 år, så stille og roligt, så det skal vi nok fordi videnskaben finder nok på et eller andet, der får os til at leve evigt på et eller andet tidspunkt. Og det er sådan, vores samfund, det vesterlandske samfund, er et fri viljesamfund, hvor vi lever over den kæmpe store myte, der er endnu større end kærlighedens eller romantikkens store myte, der er, at vi er i kontrol over vores liv. Og hvis vi ikke er det, jamen, så er der nogle andre, der har nogle love, eller nogle regler, eller nogle kontorer, eller nogle ministerier, vi kan gå hen, som så kan gå ind og hjælpe os til at ordne de ting, vi ikke selv kan finde ud af. Vi føler os fuldstændig uberettiget beskyttede af det samfund, som vi lever i, indtil vi pludselig en dag får brug for, at det samfund hjælper os. Hvor det så går op for os, at shit, jamen der er altså lige 2 års ventetid på at få en scanning et eller andet sted på et eller andet hospital. Men vi har jo frit sygehusvalg, og så kan du via dit frie valg vælge et andet sygehus, og så kan du så tage til Skejby, eller til Nørresundby, eller til Sønderborg, eller et eller andet, hvis du har lyst til det. Så for mig er, når man ser på et horoskop, vil man nogle gange se, jamen det er sgu de maskuline tegn, og det er Mars. Og på samme måde vil man herovre se, at det er de feminine tegn, som ligesom kører tingene igennem, og som er vil være tilbøjelig til at opfatte livet som noget, der i større grad er skæbne end fri vilje beton. Den vesterlandske astrologi er solorienteret. Den handler om mig, mig, mig. Hvad kan jeg? Hvad kan jeg gøre? Hvad kan jeg blive til? Hvad kan jeg vokse til? Hvordan kan jeg gøre ting? Den vigtigste planet i den østerlandske astrologi, og der må du så modsige mig finde. Men en af dem, der virkelig har en basis for det hele, det er månen. Fordi det ikke handler om, hvad man kan opnå, hvad man kan gøre med sin frie vilje. Fordi det er meget noget, der har med den kristne kulturkreds og den vesterlandske kulturkreds at gøre. Men man i den østerlandske siger, hvad kan jeg få? Hvad kan jeg få gratis? Hvad kan jeg få, uden at jeg skal betale noget for det? Hvilke gaver kan jeg få af tingene? Skæbnen giver os jo også positive ting. Der er meget, det regner ned. Ganesha er jo en dejlig ting, ikke? Som når Ganesha giver, jamen så gælder det bare om at åbne en stor bankkonto i sådan et sted, og så lader pengene strømme ind. Og det er det, der ligesom er en grundlæggende holdningsforskel, som ligger også i, hvordan vi som enkelt mennesker lever vores liv, der handler om, jamen handler det om at slås jer hele tiden. Er hele tiden ude for at ville presse noget igennem, for at udvikle mig, eller komme videre, eller få tingene til at fungere, eller bliver ved med at løbe panden mod en mur, fordi der måske er nogle ting, der ikke lader sig flytte. Og så på den anden side, så har man mennesker, der ligesom sætter sig ned. Altså, hvis man har mistet, hvis ens barn er blevet væk i supermarkedet, hvad gør man så? Hvis man er et frit viljemenneske, så fiser man rundt i hele supermarkedet for at finde barnet, ikke for at søge barnet. Så mens man er nede i underbuksafdelingen, så er barnet oppe i slikafdelingen, og når man så er nede i slikafdelingen, er barnet nede i underbuksafdelingen. Mens skæbnemennesket vil sige, jamen jeg sætter mig sgu ned her og venter på, at han kommer forbi. Og igen, man kan ikke sige, at den ene metode er bedre end den anden metode, er det. Det er bare 2 helt grundlæggende forskellige indstillinger til, hvordan man skal leve sit liv. Hvor det her er hengivelsesprincippet i virkeligheden. Altså at man siger tilbedelsesprincippet, som handler om, at man giver efter for de energier, der er, og så håber, at man bliver givet noget. Så det er magien, eller bønden, eller hengivelsen over for tingene. Men her handler det om at være op på dupperne og være sådan en B.S. Christiansen, der er ude for at undertvinge sig hele verden et eller andet sted. At vi tror, at vi kan nå ting udelukkende ved det her, mens sandheden måske er et eller andet sted midt imellem, at nogle gange skal vi sgu forsere
Altså, være tidlig ude og presse på og få tingene til at fungere, og andre gange handler det om at være stille og tilbageholdende. Nogle gange skal vi snakke og være aktive og køre på, og andre gange skal vi bare lære at kæft. Og for mig at se, at det er så den praktiserende astrologs opgave at finde ud af, hvornår man skal gøre det ene, og hvornår man skal gøre det andet. Hvornår er tiden inde til at tige? Her skal tiges, her skal biges. Og hvornår er det tiden til, at man skal slås? Hvornår skal man angribe? Nogle gange er det angreb det bedste forsvar, men nogle gange er et forsvar det bedste angreb. Kom an. Og så falder de ned i kloakdækselhullet. Så derfor for mig, det er nok svært for mig at sætte værdinormer på de her ting. Fordi jeg bilder mig ind, at man godt som menneske kan befinde sig et eller andet sted i midten, og måske i virkeligheden forstå begge sider af det. Og man er nødt til, at man kan ikke komme til et menneske, som ikke har energi, som ikke har jeg-overskuddet, som måske periodvis ikke har det, men måske aldrig nogensinde har haft det, som ikke har energien til at rejse sig op og tage sin fri vilje på sig. Mennesker er nogle gange i situationer i deres liv, hvor der er ikke noget håb. Og det er jo rigtigt nok, som sagde, at et menneske, der dør for en og så videre, det kan man ændre til en god, positiv ting, hvis man har energien til at begynde at tænke positive tanker. Men hvis man er så langt ude i sit liv, at man ikke har muligheden for det, jamen så sætter man sig op på en kano, og så rider man ned af en rivende skæbneflod og bliver revet med, og har derfor ikke mulighed for at forandre sit synspunkt på tingene. Og nogle gange kan det for et menneske, der er i dyb sorg, eller som lider, har en dyb krise, eller har en sygdom, der ikke er til at komme ud af, eller som er håbløs, og hvor der kun er én vej ud af det, og det er døden, jamen så er det en nem måde at sige, jamen så skal du se på det på en mere positiv manere. Du bliver nødt til at være lidt mere udviklet, og ligesom acceptere og glæde dig til, at på det næste trin, på den anden side, jamen så bliver livet bedre, at du ikke er der mere. Det er en smuk tankegang, og det er noget, som mennesker, der har fri vilje, overskud og energi, kan gøre. Men mange mennesker kan være i krisesituationer i deres liv, som er så store, at det er meget, meget svært at bruge sit intellekt, eller bruge sin forståelse af tingene, eller ændre sin det man ser, eller ændre den måde, man ser sin tilværelsessituation. Og der tror jeg, at måske noget af det allervigtigste, at en af de planeter, der ikke passer ind i det her system, altså hvor alle de feminine, kan vi kalde det, eftergivende planeter, ligger herovre i skæbnen, det vil sige månen, og det vil sige Saturn også, og Neptun og så videre. Den planet, der ikke passer ind i det, og det er der, vi begynder at blive enige, og der begynder at blive meget enige med Siret, jamen det er Merkur, der et eller andet sted befinder sig i midten. Fordi den er alting. Det ligger i den symbol som sådan, cirklen, halvmånen og krydset, men den siger også noget om, at der det er broen mellem en forståelse af, hvad skæbne er, og hvad den fri vilje er for noget. At vores intellekt, det som unikt gør os til mennesker, som fjerner os, skal vi sige, fra det næste lag i tilværelsens store kæde, the great chain of being, som man havde i middelalderen, nemlig dyrene, jamen det er vores bevidsthed og vores evne til at have en objektivisering og en monitering af vores egen situation. Så det er ikke kun, og det er nok, og jeg taler jo ligesom alle andre mennesker vil gøre det, ud fra mit eget horoskop. Og jeg er født i jomfruens tegn, som sagt, og for mig har det hele livet igennem, og er det stadigvæk, og jeg har spurgt alle de store kanoner, jeg har mødt omkring astrologi i mit liv, når jeg har spurgt dem om én ting, så de svarer på, hvordan en planet som Merkur kan være hersker i det samme tegn, hvor den også er eksalteret. Hvad fanden er meningen med det? Og det
det er måske netop fordi Merkur indtager den her helt unikke særstilling. Det er i hvert fald det tætteste jeg kommer på en rimelig forklaring, som gør at den er i stand til netop at bygge bro. Ikke bare som en formidler mellem de her to ting, men simpelthen som, jamen, via samtalen, via kontakten til et andet menneske, via det at vi kommunikerer noget mere end bare intellektualisme eller ord, jamen der er vi i stand til at bygge bro mellem de der to ting. Så det er min fuldstændig firkantede arbejdshypotese. Det fede ved det er, at den er nem at forklare for klienter, der måske aldrig nogensinde har tænkt de filosofiske baner, men som meget, meget gerne vil vide, hvornår de kan blive gift. Eller i disse tider, hvornår bliver mit hus solgt. Ja. Ja. Ja.